Denne gang er jeg taget til Køge. En af Danmarks smukke gamle handelsbyer. Køge har det hele. Hygge, butikker og masser af potentielle gæster. Men på Maison Gourmet kan de ikke finde ud af at tjene penge. Det går faktisk så dårligt, at hver gang restauranten serverer en tallerken, taber de flere penge, end de tjener. Hvis ikke der bliver sat en stopper for det, må de dreje nøglen om. Det har jeg nu 5 dage til at få rettet op på. De er sgu de grænser, der sidder skægt. Det er indetarmen. Tørne dig, hver gang du er på toilettet. Det ligner bylderbæ, ikke? Så den kan du ikke bruge. I står her og spiller kække. Der er 20 minutter til, I åbner. Det er ikke alle, der skal drive en restaurant. For 2 år siden købte kæresteparet Charlotte og Jesper Maison Gourmet. Men siden er det kun gået ned ad bakke. Parret taber penge hver måned. På de rigtig dårlige dage, der har vi været helt nede og kun at lave en omsætning på 300 kroner. Sidste år endte vi op på i rundtallet et underskud på 500.000. Som den sidste udvej har Jesper kastet sin pensionsopsparing i restauranten for bare at kunne betale huslejen. Jeg har måttet tage hul på min pension, ikke? Og så jeg har jo solgt alt, hvad jeg ellers havde. Men nu går den ikke længere. Hvis ikke de forventer underskud til overskud, står de tilbage med en kæmpe gæld og en mislykket drøm. Charlotte, 50 år, tager sig primært af madlavningen og serveringen på Maison Gourmet. Jeg elsker stadigvæk vores lille sted hernede, og jeg elsker alle vores gæster, men man mister lidt gejsen, kan man sige. Ikke? Indkøb, regnskab og servering står 52-årige Jesper for. Vi er jo på arbejde hver dag, altid, og det koster en penge at gå på arbejde, ikke? Charlottes søn Emil hjælper med serveringen, når der er behov for det. Stefan er tilkaldetjener og hjælper til 3-4 gange om ugen. Velkommen. Bo. Jesper. Hej Jesper. Og Charlotte står nede i hjørnet. Hej, velkommen. Der er jo fyldt her. Hvad er problemet? Jamen, det er det jo normalt. Altså, sådan her ser der jo ikke ud til daglig. En ny specialiseret type café i Køge, som er en kombination af delikatessekøbmand og en restaurant. Og så lidt længere nede står der, at man kan også købe maden med hjem i ren slagterstil. Så det er en gourmet, tapas, spansk-italiensk, delikatesse, café i slagterstil. Er der noget, I laver selv? Ja. Hvad? På det her kort her, ikke? Ja. Der er jo slet ikke noget kort her. Nej, men, altså, men det vi har på tavlen herovre. Tavlen? Ja. Ja, altså når vi går ned, og der kommer nogen, så fortæller vi jo om, at vi har tapas i alle mulige afskyndinger, kolde og varme. Okay. Udover det har vi mulde mariné, altså i dag hvidvinsdampede muslinger. Hvad skal jeg spise? Du skal have en lille portion muslinger, og så får du en 3-4 små kolde og 2 lune tapas. Ja, hvad skal vi så tage? Hvad for en ost? Jamen, jeg synes, du skulle smage en azul de Valderon, altså en blå skimmelost. Fra Spanien, pakket i kastanjeblade. Ja, og ligge i drøbstenshuler i 45 dage. Jamen, den kender jeg, så den har jeg ikke lyst til at prøve. Nej. Har du en fransk gedeost? En fransk gedeost i dag? Nej. En god fransk brieost? Jeg har en italiensk taleggio. En taleggio, det er jo en rødkitsost. Ja. Nå, så får du lov at vælge 2 oste der. Hvad er der mere på tapas-tallerkenen? Så er der jo nogle rietter. Jeg vil helst have den, I har lavet. Det har vi ikke noget af. Vi får det jo op fra Spanien, Frankrig og Italien. De kolde tapas her. Der er ikke noget af det kolde, vi selv har lavet. Okay. Så lad mig få en tapas-tallerken. Du kommer bare med det hele på en gang. Ja, tak. Selv tak. Montrene er jo fyldt med en masse pæne produkter, og fint ser det ud det hele. Men jeg kan allerede nu godt være lidt bekymret for, hvordan kan man tjene penge, hvis man rent faktisk åbner en butik og ikke laver noget af det selv. Det er jo der, gevinsten er. Ellers er det jo bare en form for en grovvirksomhed. Værsgo. Tak. Det er mærkeligt, når jeg skal have en lille portion muslinger, og jeg får sådan et halvt hav her. Man skal rense dem, og man skal passe på, at man ikke damper dem for meget. Man kan næsten også se det her. Man kan se, hvordan den bliver indskrænket. Der er også... den er ikke renset. Kan du ikke også tage dem her, fordi... De er ikke renset, der sidder skæg og alt det her, så det tager jeg en anden gang. Ikke? Ja, det kan jeg godt se. Er du enig med mig? Ja. Hvis man er enig, så er det første, man siger, det er undskyld, ikke? Så er der lidt
hvidløgs- og chili-marinade. Piner mig. Det er endetarmen. Inden I regne. Har du ikke nogen, der har renset? Så spiser jeg den her i mellemtiden. Jo. Hey. Vil du, hvad jeg snakker om? Ja. Okay. Tak. De er ikke renset endetarmen. Sidder når man har med skaldyr at gøre, så er det så vigtigt, at man kan rense det ordentligt. Ved muslingerne, der sidder det her, man kalder det fiskeskægget. Det er, der sidder jord i. Det skal man simpelthen nippe af, inden man damper den. Det er ikke sjovt at spise muslinger med sand i. Ved de her små rejer, der sidder også langs ryggen. Der sidder simpelthen sådan en lille endetarm. Og det er også jord, der er derinde i. Er det her i et led i tapasene, eller...? Ja, og så har vi nogle mini-blæksprutter, som er kommet i en olidej, sammen med noget alioli. Aioli? Ja. Velbekomme. Tak. Der er så meget dej på, så jeg kan ikke smage blæksprutten. Og samtidig med det, så vil de gerne have, at jeg skal dømme den i en oliebaseret hvidløgsmayonnaise, som aioli er. Det, der også er så ærgerligt, det er, at der er hvidløg i det hele. Min mund er fuldstændig lammet af hvidløg nu. Hold da op. En manchego, spansk forost, og så er der lidt forskelligt. Det er kvæde gelé. Har I lavet den selv? Nej, det får vi fra Barcelona i store blokke. Okay. Og så er der lidt oliven og lidt artiskokker, lidt cornichoner. Laver I også artiskokkerne selv? Nej, dem får vi fra Italien. Okay. Velbekomme. Der er lækre skinker, pølser og sylte og ost. Det er meget raffinerede ting. Det ville jeg gerne have startet med, inden jeg sad og spiste kødboller med hvidløg og muslinger og alt det her. Fordi min mund er fuldstændig smadret nu, så jeg kan slet ikke fange alle de nuancer, der er. I Spanien der er man helt vild med at lave noget, der hedder kvædegelé. Det er bare åndssvagt at tage til Spanien og hente, når man kan lave det billigere selv. Har I tid til at slå ud af køkkenet? Ja. Tak for mig. Skønt charcuterie. Det er jo kun ærgerligt, at I ikke laver det selv, men jeg kan bare ikke forstå, hvorfor starter jeg så med at smadre min mund med muslinger, der ikke er renset, og hvidløg. Så får jeg en masse andre tapas, der er varme, masser af hvidløg, og så skal jeg sidde og spise det her til sidst. Det giver ikke mening i min bog. Så det virker lidt som om, at I prøver at være fine på den, uden at det egentlig er noget, der ligger til jer. Jeg aner ikke, hvad det koster her. Kan I rydde tjene penge? Altså, sådan en 7-tappers og så to lune, ikke? Så vælger man de to, når man er to. Det er så 125 per mand. Nej, men jeg er godt klar over, et af vores problemer er, at vi ikke tjener penge. Du kunne lige så godt bare gå ud på pladsen, og så lave papirsflyver og 100 kronesedler, og så sende dem afsted. Men man får meget for pengene her, ikke? Men det har jo alligevel ikke givet det. Det skulle jo. Nej. I prøver på noget, som I ikke rummer. Vi ses i morgen. Ja, tak. Tak. Jeg er sgu fortvivlet, fordi jeg forstår ikke, hvorfor de sådan vil snoppe opad. De tror, de laver mad, og de laver ikke mad. De ødelægger mad. De har ikke noget know-how, de har ikke forstand på det. Og det skal de til at lære noget om, hvis de vil overleve herinde. Det er jo aldrig sjovt at få sådan noget. Altså, jeg blev jo lidt chokeret, da du kom ud med de der tallerkener der, ikke? Men så tænkte jeg, sådan skal det jo nok være. Fordi han var ikke så glad for vores dilune. Det var det, der fik hug. Må han jo lære sig at lave alioli, som de siger. Det hedder alioli i Spanien. I dag der skal jeg ind og se, hvad Charlotte og Jesper egentlig får tiden til at gå med. Fordi det er mit indtryk, at de rent faktisk ikke laver mad, men at de kun anretter den. Hej. Velkommen. Hej. Hvornår har I åbent? Der var 11. Så der er åben nu? Ja. Ja. Men det er jo sådan, vi kan rende rundt tit, uden nogen kunder. For der skal ikke skide? Hvad mangler I at lave? Men nu har vi jo, du ved, varer fra i går, som vi har lavet, nyladet i går. Ja. Hvad er det så i dag? De er jo ikke nyladet, selvfølgelig. Nej. Det er jeg godt klar over, men... Altså, jeg skal nok lige ud og sætte noget vand over til pasta, hvis der er nogen, der gerne vil have det. Okay. Må jeg gå ind og kigge lidt? Der er fire mennesker på arbejde, og der er ingenting at lave.
Det er meget spøjst, at det eneste, de rent faktisk skal lave, inden de åbner, er at sætte vand over til pasta. Det er ikke så mærkeligt, at pengene fosser ud af kassen. Jeg er nødt til at høre Jesper, hvad han tænker om hele situationen. Jamen altså, jeg er jo lidt... Altså, i og med, at vi har kørt videre med vores koncept som helhed, det er jo fordi, vi får så meget ros. Også for vores lune retter, ikke? Okay. Og det er jo det, der har gjort, at vi ikke har lukket det ned. Ja. Men er det ikke noget... Undskyld mig, mundrøv. Det går ikke godt. Der er jo ingen, der anfægter de råvarer, du har. Men ja. Der er ikke kunder nok. I taber penge. Vi føler selv, at folk synes, det er rigtig godt her. Der havde så folk så bare været syd og sagt, det er noget forfalsket bras, det I har her. Vi kommer sgu ikke igen. Jamen altså, så havde vi jo sagt, at det her, det går ikke. Så der har været undskyldninger nok. Jo. Ja, fordi det er altid nogen andres skyld. Ja. Det er aldrig en selv. Nej. Nå, men jeg skal ikke forstyrre dig, du har åben. Der er jo ja. Masser af ting. Ja, lige så snart der kommer nogle kunder, så bliver det vel let at lave. Mens Charlotte og Jesper kigger langt efter gæsterne, vil jeg ud og se lidt nærmere på køkkenet. Frossen kød, der ligger til optygning. Det ligger her i flere timer nu. Bare, der står til optygning også. Det bliver lagt toastbrød på at kigge. Det hele er tjusket. Kigger herover, så kan man se, når på. Her der har hun lige stegt nogle rejer med hvidløg. Her der har hun lavet, ja hvad ved jeg, guden skal vide det, det er også noget med hvidløg. Her har hun også lavet noget. Hun har sågar ikke engang givet at fjerne sin palet. Skærene står nede i bøtterne, altså derude, der skal det hele være så pussenusse fint og elegant. Og herude, der er det bare en stor løgn. Det er bedrageri. Det er herude, at de rent faktisk kan tjene nogle penge. Ikke noget mirakel, at det her ikke går. Charlotte og Jesper taber penge hver dag. Men det er som om, det stadig ikke er gået op for dem. Derfor beder jeg Charlottes søn Emil om en lille tjeneste. Kunne du ikke tage 125 kroner fra kassen? Ja. Gå rundt om hjørnet, ja. Den café, der ligger her til højre. Ja. Køb kaffe latte yes. For 125 kroner. Jeg tænkte på, det jeg fik i går, der fik jeg at vide, at jeg fik det, der svarer til 125 kroner. Kunne du ikke lave hele den smør igen? Ja. Så vi får den lined op herover på bordet, så jeg kan se, du laver alt det, vi lavede i går. Ja. Du skal ikke lige rense panderne, inden du starter forfra? Eller man starter bare på det samme hele service? Altså, det her bruger jeg kun til rejer, og den her over bruger jeg kun til vores Så du renser ikke panderne imellem hver? Ikke hver evig eneste gang, men nå. Ind imellem, hvis der ligger for meget snuller og sådan noget okay. i. Og okay. Så gør jeg selvfølgelig. Tør du dig, hver gang du er på toilettet? Altid. Okay. Og vasker altid hænder. Hvad er forskel? Hvad tænker du? Ja, bare starte forfra hver gang med en ren pande. Nå, på den måde. Hvis man kigger på alt det snaller og snus, der ligger dernede, så kører det jo videre. Så bliver det jo brændt endnu mere. Det er jo olie, der ligger og friterer og ryger. Og det giver jo noget bitterhed. Kan du se alle de der nitre og sorte? Det er jo det, der bliver ved med at ligge og brænde i olien. Ja. Og så ligger og giver rester og bismag til selve rejerne, ja. Der gør, at de bliver ødelagt nærmest skamferet. Ikke? Altså, jeg vil da godt sige, det du siger, det er jo ikke godt nok. Emil er tilbage med kaffen. Nu vil jeg illustrere for dem, hvorfor de taber penge hver dag. Hvad var opgaven? Gå og købe kaffe for en anden café. For? 125 kroner. Godt. Dem, der er her, tror I, de tjener penge? Ja. De tjener rigtig mange penge. Ja. Rigtig mange penge. Godt. Tror I, at dem, der laver det her, tjener penge? Jamen, det ved vi, at de ikke gør. Derinde, der har I et ansigt, der udstråler eksklusivitet. Herude, der er virkeligheden bare en helt anden. Der er... Synes I, at der er rent her? Ja. Det ved jeg, der er. Okay. Når man kigger derover, er den gjort ren i går? Og... Den blev vasket helt ned i går aftes, men det er okay. På grund af de blæksprutter, at det ser sådan her ud. Ja, det jeg bare mener, det er, der er ikke det samme opmærksomhedsniveau herude, som der er inde i den montre. I har masser af tid. Jeg er uforstående over, hvorfor at I vælger at stå og lave ingenting, frem for at prøve at perfektionere det. I ved godt, at I ikke tjener penge. Men selvom I ikke tjener penge, så bliver I ved med at give det væk. Trods at caféerne, der ligger herude på torvet, de tager 37 kroner for en kaffe latte. Hvem er den kloge her? Det er de her. Ja,
så kan I stå og sige, vi synes ikke, vi kan tage mere. Men hvad er status på bundlinjen lige nu? Ja, det er jo, at den er i minus. Den er, hvor meget er den i minus? 500.000. 500.000, okay. Ja. Er det sjovt? Nej. Skal vi ikke stoppe med at lyve? Jo, altså. Det var bare det, jeg ville sige. Ja. Tænk, koster de virkelig så meget, det kaffe? Og jeg ved, at det er bare for sådan en... Skålkaffe, og I tjener... De laver ikke engang espresso rigtigt. Det er alt for lidt, det der for det værmere. Det er jo sindssygt. Jeg bliver ked af det. Fordi det er jo rigtigt, hvad han siger. Men vi er bare bange for, eller har været det hele tiden, at vi var for dyre. Her står det tre kaffe latte, som ikke engang er lavet på en espresso. Hvor vi tager 24 kroner for en kaffe latte, og de tager 39. Så bliver jeg jo rystet faktisk. Forstår du, hvad jeg prøver at sige? Jeg forstår det så rigtig meget. Og har du mere tilbage i dig? Ja. Altså, jeg er en stærk pige. Ja. Ja. Tak for din ærlighed. Velbekomme. Altså, det, jeg ved, det er hårdt. Men hellere, at du vågner op nu, og at du stadig har lyst til at kæmpe, ikke? Det har jeg. Ja. Ikke? Og så lad os få Jesper over på den her side også, så han vågner op. Ja. Ikke? Nu hersker der vist ikke nogen tvivl om, at jeg er nået ind til Charlotte. Hun har indset, hvad det er, der sker inde i den her restaurant. Jesper derimod kæmper med en eller anden bizarre form for stolthed, at han ikke vil erkende, at han ikke tjener penge. Så det skal der arbejdes med i morgen, før vi kan komme videre. Dikterer? Nej, du har jo lige set det hele. Så må du forklare ham det. Er det ikke på tide, I gør en forskel? Den her, den er skilt, og det ligner bylderbæl. Den her, den er ikke bagt og karamelliseret godt nok, så den skal laves om. I er langt fra at komme i mål. Det er vi da godt klar over. Nå, tak. På Maison Gourmet i Køge tjener de ingen penge. Jeg bliver ked af det. Jeg er rystet, faktisk. Vi er bare bange for, at vi var for dyre. Og det er ikke så mærkeligt, for hver gang de serverer en tallerken, taber de penge. Selvom I ikke tjener penge, så bliver I ved med at give det væk. Det skal der laves om på. Det er tid til, at Charlotte, Jesper og Emil skal på skolebænken igen. Vi skal jo i gang med at tale lidt om kalkulation og hvordan vi prissætter de retter, som vi har i de restauranter, vi arbejder i. Jeg tror, det er første gang nogensinde, at Charlotte og Jesper er blevet undervist i at kalkulere maden. Nu håber jeg bare, at de hører rigtig godt efter, for de har i den grad brug for det. Vi har for eksempel, eller har haft en mørbrad til, som vi har solgt til 169 kroner. Vi giver 115 kroner per kilo oksemørbrad. Hvis vi siger, at du vil have op på, nu hører jeg en streg, men du vil have 0,25, og så siger du gange 120, det bliver en 30. Og så skal I lige gange den for mig. 188,34. Jesper, hvad var det, du solgte dem til? 169. Det er altså at sige, det er en rund 20'er, du går under, hver gang du sælger sådan en ret. Det er jo det, der gør ondt. Lektion i dag, det er, tal lyver ikke. Det er dumt at ignorere dem. Man kan finde de bedste råvarer i verden, men man er nødt til at give sig selv den tid til at regne ud, hvad koster den her ret, og derved kan man finde ud af, hvad kan man sælge den for. Tak for det. Så kom det teoretiske på plads. Nu vil jeg vise dem en helt konkret eksempel på, hvordan man tjener penge. Jeg tænkte, jeg skulle lære at lave en æblekage. Okay. Og se, hvor nemt det egentlig er. Ja. Sådan. 9 kroner. Hvad koster sådan en æble? Skal vi sige 1,5 kroner? Så lægger vi æblerne sådan her. Sådan der. Ind i ovnen med 200 grader. Minutter i forberedelse. Æblerne koster 3 kroner. Butterdejen 9, det er 12. Hvad skal vi sige? Lidt smør og noget flormelis? En krone eller sådan noget. Okay, det er 13 kroner. Ja. Men den æbletag, I køber, den ser sådan her ud. Når jeg går ned og køber den, så koster den 72 kroner. Hvorfor er det, at man dedikerer hele sit liv
til at stå i en forretning, og så går man over og køber nogle andre menneskers stolthed og går ind i sin egen forretning, og så sælger man det bare videre. 72. 13. Og 13 spænde. Det er ja. Vi ses i køen. Det gør vi. Ja. Det begynder vist at gå op for dem, at der er penge at spare. Tallene taler deres eget tydelige sprog. Nu er det tid til at tænke fremad og få renset ud i de forskellige stilarter på restauranten. Hvordan skal fremtiden se ud her i Køge? Altså... Vi kan jo godt fjerne arabisk. Og russisk skal vi heller ikke have noget af. Og gourmet synes jeg også, vi skal fjerne. Men den hedder jo Maison Gourmet. Ja, det ved jeg godt. Hvordan adskiller I jer i virkeligheden lige nu, bortset fra, at nu har I lyst til at være passioneret? Ikke særlig meget. Ikke særlig meget. Den kvinde, jeg så ude i køkkenet forleden, der ikke havde det særlig godt, hun har lige præcis valgt det samme liv igen. Er det ikke på tide, I gør en forskel? Så fjerner jeg den her. Det er jo det spanske. Ja. Det er vel også altså, mere fransk end det italiensk. Så fjerner vi den. Hvis vi kigger nu, det her det skal være en fransk bæks. Hvor at, der er delikatesseudvalg, der er bistro, det vil sige nogle lette retter. Men det her sted, det kan jo ikke være Maison Gourmet længere. Nej. Så til i morgen, der vil jeg gerne bede jer om at prøve at tænke over, hvad vil være et passende navn? Jeg vil lave et menukort til. Ja, det var en hård dag. Ja. Tak for nu. Vi ses. Det gør vi. Tak for det. Ja. Det var en hård sejr. Men jeg tror, de er kommet på det rigtige spor nu. De er ved at forstå, at hvis de skal have en fremtid, så er de simpelthen nødt til at lave op på dem selv. Helt herinde ved hjertet. Nu må vi se i morgen, når jeg kommer med den nye fremtid, om de virkelig er klar til at tage den. Jesper og Charlotte, de flyttede deres grænser i går. Der skete virkelig noget inden i dem. De indså, at de skal i gang med en ny fremtid. Og den er her, og den vil jeg ind og vise dem nu. Morgen. Morgen på. Okay. Ja, velkommen. Morgen og velkommen. Har jeg sovet? Ja, lidt. Jeg forlod jer i går. Ja. Med nogle stærke ord. I vil være engageret. Stolte. Men der er noget, jeg er meget mere spændt på. Og hvad er det? Navn. Har I tænkt nogen ting? Det har vi, ja. Vi har jo sådan set taget nogle af. Sådan her. Sådan skal den franske bistro og delikatesse. Tillykke. Tak. Det er godt. Tak. Det kort, jeg viser jer nu, der har jeg tænkt mig, at vi skal lave en stor tavle, som I skal skrive det ting på. Så I skal fortsætte med den samme idé om, at der egentlig ikke er noget menukort på bordet. Så det her skal egentlig ses som... at jeg synes faktisk, at jeres delikatesse er en god idé. Men I skal have styr på jeres priser. Hvorfor give olivenene væk, hvis man rent faktisk kan tjene penge på dem? Nå ja. Og jeg synes, I skal udvide jeres varmeafdeling. Og det er derved bistroen, den kommer ind. Det skal vi selvfølgelig lære, hvordan I gør det. Nu skal de simpelthen lave en kaninriette. Og riette, det er fransk for... syltet eller henkogt kød, hvor man simpelthen med en lille smule cognac i bunden, så damper man det i 4-5 timer, så det smuldrer mørt sammen med en lille smule gris, fordi man har behov for det her fedt. Og det gør, at det bliver konserveret og kan opbevares rigtig længe. Smager. Ja. Ret godt. Og på grisen, på grove stykker, så er det kaninen. Så det er en del grisekød, en del kanin. Og så har du puttet noget fennike. Hvad er det her? Det er hvidløg. Det er hvidløg, præcis. Tre bananskalotteløg ned i. Bum. En håndfuld. Ja. Cognac. Så har vi en stor sort og to gange vand. Hvem er bogfører? Hvem er bogholder? Dikterer. Nej, du har jo lige set det hele. Så må du forklare ham det. Altså nu må I komme ind i kampen. Ja. To harer. Var det harer? Kaniner. Eller kaniner, ja. Og ja. Så var det det der kalve... Svineskam, kan man sige. Ja. Grisebryst i gode. Til at huske, det er 16 sekunder siden. Og to. Prøv at komme herover en gang. Så
skal den stå der i 5 timer. Så smager man lige til, er der nok salt, er der nok peber. Og så presser man det op i en form, og så er man lavet riget. Kaninriget. Homemade. Med stolthed. Nå, vi skal lige sætte noget over her, hvis du lige følger med. Lammebog. Hvad skal jeg lave på? Jeg kommer tilbage til dig om 2 sekunder. 2 skalotteløg. Et enkelt helt hvidløg. Noget rosmarin. Sådan her. Noget timian. Godt. Hvad var det? Det der var kødet hvad? Det glemte. Hvad står der på menuen? Skal vi se. Lammebog. Tak. Jeg forstår ikke, hvor deres angst er for at ligesom komme i gang. De virker enormt pacificeret. De virker skræmte, som om at det er uvant for dem at stå ude i køkken. For jer kan det kun gå et sted. Ja, det er fremad. Så mit spørgsmål er bare, hvad er det, der holder jer? Det er nok angsten for, at det vi nu skal til at lave, ikke bliver vellykket og godt nok. Det I skal bekymre jer om lige nu, er ikke, om I skal være de bedste, for det er I ikke. I er ikke i nærheden af det. Det, I skal have fundet ind til lige nu, det er lysten. Det er lysten. Men det har vi begge to. Men skrald det der perfektionistiske fra. Det er en fransk bistro med delikatesse. Ikke mere. Vi skal lave fine tatata. Smør og smelte, så tager man sukker. Helt almindeligt. Prøv at se. Nu skummer. Sukkeret er ved at karamellisere. Så lægger man finerne på med siden nedad. Sådan der. Så tager man sin butterdej. Lægger over. Perfekt på midten. Sætter den over varmen igen. Så lige så snart vi har fået sat gang i den her proces, så smider vi den i ovnen og bærer den færdig, indtil butterdejen er hævet. Nu er den karamelliseret i bund. Nu skal den bage i ovnen. Ind i ovnen. Hvor lang tid tror I, den skal have? Kvarter, 20 minutter. Til den er færdig. Selvfølgelig. Ej, den smager I bare. I har været gode elever her til sidst. Anden halvleg, der var I meget bedre. Tak. Giv den nu gas i aften. Få bakket godt op. Test nogle af retterne. Kom ind tidligt. Vær klar. Og så få lige gjort rent også, ikke? Vi ses. Ja, det er godt. Ja. Hej. Hej, hej. De var godt nok tunge røven til at starte med. Men de kom ind i kampen til sidst. Nu skal de bare bevise, at de kan knokle det hele aften. Nu er det jo ligesom ham, der har lavet det, ikke? Det er jo bedre, når man selv får lov at lave det, ikke? Hvis man føler opskriften, ikke? Og vi er jo stået ned og set det, så kan det jo altså ikke gå galt til Lotte, vel? Det skal du bare tage helt roligt. Den her, den er skilt, og det ligner bylderbæg, ikke? Den her, den er ikke bagt og karamelliseret godt nok, så den skal laves om. Den her, den er bagt for længe. I står her og spiller kække, der er lukket derude, indtil I har dessert. Ja. Og jeg tager ikke pis på det. Det er ikke alle, der skal drive en restaurant. For 2 år siden købte kæresteparet Charlotte og Jesper Maison Gourmet i Køge. Men siden har parret tabt penge hver måned. I går fik de et nyt navn og et nyt menukort. Tillykke. Tak. Og vigtigst af alt, så er det nu, de skal til at tjene penge. For jer kan det kun gå et sted. Ja, det er fremad. Nu håber jeg blot, at de har øget retterne og bakket op, som jeg bad dem om i går. Det er et simpelt regnestykke. Har de taget gode notater? Har de forstået det, jeg har sagt i går? Og har de knoklet hele aftenen, så har de en chance for en bedre fremtid. Hvad er status så? Jamen status er, at vi... Er du i køkken, eller er du i køkken? Hvem er køkkenchef? Der spænder af. Det er Charlotte. Hvad er status, køkkenchef? Det er, at vi har fyldt op og lavet ratatouille. Ratatouille? Ratatouille. Ja. Så er jeg ved at gøre klar til salaten. Så er jeg skåret ud herover til... Til muslingen? Nej, det er til den der salat... Nissoir. Så ikke sørg for, at det er klar med derinde, så sølvpiger går rundt om, og ikke bare slager ovenpå. Den skal hele vejen rundt om. Ikke hele vejen, men lad os prøve at få en bakke ud, og så se, hvordan det ser ud. Altså, den her ligger jo bare ovenpå, ikke? I kom ikke lige 2 drupper olie på?
Nej. Nej, det skal I også. Sådan der. Dæk rigtig godt rundt om, kom olie på, og så ind i ovnen. Helt klar er de tydeligvis ikke. Jeg begynder at have min tvivl om, hvor godt de egentlig hørte efter i går. Jeg må vist hellere også lige se, hvordan desserterne ser ud. Den lokale bager kan, ikke? Det kan man jo se. Passioneret, kreativ, stolt af sit fag, ikke? Okay. Han kan sgu. Men den her, den er skilt, og det ligner byller bag, ikke? Så den kan du ikke bruge. Nå. Den her, den er ikke bagt og karamelliseret godt nok, så den skal laves om. Den her, den er bagt for længe. Så det er ikke dem der, han har lavet, du skal bruge. Så nej. Jeg vil skynde mig at få det fikset, ikke? Ja. Okay? Ja. Tak. Sætter du et skilt op, at der er lukket derude, indtil I har dessert? Ja. Og jeg tager ikke pis på det. Tak. Nej, den er ikke karamelliseret. Vi har jo lavet nogle flere. Det kan jo være, at du måske er nogle af dem. Men bare eksempel her, ikke? Den tykke ende skulle være udad, den spidse ende skulle være ind mod midten. Ikke lige på den, nej. Nej. Æblerne, ligger de i den rosette, som de skulle ligge i går? Det ser ud som om, jeg har lavet kabalen med dem, og så lige landet kortspillet, og så lagt den på. I står her og spiller kække. Der er halvanden time til, I skal åbne. Få da gang i det først. I er langt fra at komme i mål. Langt fra. Det er vi da godt klar over. Nå, tak. Men seriøst, det er da dumt allerede nu at tro, at man er ovenpå, og man sidder på situationen. Man skal aldrig nogensinde undervurdere premiereaften. Aldrig. Tavle, som jeg synes, menuen skal skrives på. Det vil sige, alle pølserne, postager, rietter, det her. Priser. Ja, hvis du begynder at skrive op. Så tager du priser. Ja. Det har du ikke gjort endnu. Nej. Ja, så vil jeg skrive. Altså, ja. Der er en halv time. Så er der 20 minutter til, I åbner. Ja. Når I det? Jesper? Charlotte? Ja. Ja? Jeg kan slet ikke forstå det, at vi skal åbne om 10 minutter, fordi jeg synes bare, at det er spændende med det, alt det her nye mad. Og det bliver ordentligt, det vi har lavet, og folk kan lide det, selvfølgelig. Det håber jeg. På kokkeskolen? Hvad lærte du der? Man regner ud på den rigtige måde, så man får, så man selvfølgelig tjener penge på det, man ikke mister penge. Så man skal bruge tid på at regne ud rigtigt. Det kræver egentlig ikke nogen højere uddannelse at gennemskue det, vel? Overhovedet ikke. Vel, Jesper? Nej. Ja. Goddag og velkommen. 2 sekunder, så skal vi være der. Kan vi se en gang, hvor vi har sat Frederik henne? Hvor er Frederik henne? Og så 25 fra æblet. Her er Frederik. Du tager det midterbordet. Yes. Ja, men I skal sidde herovre under uder. Ja. Ja. Og så husker du at fortælle folk, at de kan se, hvad der er oppe på tavlen. Held og lykke. Jo, tak. Og smil. Nu vil vi se showmanden. Når man har en restaurant, og man har åben, så skal man være klar. Er man ikke det, så har man tabt. Så har vi den første bestilling til bord 4. En gang bandat med grillet brød. Er panden klar? Ja, den er mere værdig. Er den ristet på den her side? Nej. Skulle vi så ikke riste den på den side? Er det ikke det, der er pointen med ristet brød? Ja, jo godt. Så bare gør det. Hvad er det, du skal køre nu? 2 brandat, en gedeost og 2 lam. Okay? Du er ikke en husmor mere. Er dit ratatouille ved at brænde på? Det kan godt være. Skal jeg flytte den fra varmen? Bliver den så varm eller kold? Så bliver den kold igen. Ja. Så mærker du på det med fingrene. Er det varmt? Ja, det er meget varmt. Godt. Prøv at se. Prøv at stoppe. Ja. Det er det, jeg skulle have været op først. Ja, sæt lammet ind i ovnen igen. Sådan. Så kommer der ratatouille op i tallerkenen. Lammet står ikke og bliver koldt, mens du står og arbejder. Ja. Nå, nu er du klar til lammet. Ja. Okay? Hvad er der i den røde gryde derinde? Er det der fedt? Nå, skal vi tage den ud også samtidig med? Ja. Så lægger du lammet på. Ej, hvor
Bord 6. De har fået charcuterietallerken, ikke? Ja. Ja. Har de bestilt oliven og tomater og til skokker? Nej. Nej, okay. Prøv at kigge. Det kan godt være, at det ser pænt ud, men du mister realiteten penge her. Ja. I skal ikke pynte længere. Nej. Altså det, som jeg lagde mærke til, det var, at der er kommet det store menukort op på væggen. Man får et større overblik over, hvilke muligheder der er. Vi skal da i hvert fald have dessert nu. Ikke? Kan fræse dig og piske? Måske stille og roligt. Køre. Trækker den tilbage. Op. Tør. Skal jeg vise dig det igen? Ja, tak. Godt. Frem. Tilbage. Ja. Omvendt. Omvendt. Sådan der. Nej, det er den anden vej, du skal bukke. Du starter heroverfra. Herfra. Så tager du hen mod dig selv, vender rundt. Op. Var det forkert igen? Det var bedre. Så må du lægge den på her, så må du køre. Så. Igen spørgsmål. Du ser, hvordan den ligger der. Ja. Hvad får du til at tro, den skal ligge herovre? Jamen, det ved jeg ikke. Nej. Gå ind, og så kommer I tre herude, ikke? Okay? Jeg tror simpelthen ikke, de har evnen. De har ikke den lyst til at vil sætte sig ind i det og forstå det. Det er sørgeligt, men det er sandt. Det er ikke alle, der skal drive en restaurant. Hvordan føles det? Det føles rart og dejligt, synes jeg. Hvordan har stoltheden det i forhold til, hvilket produkt de har leveret? Altså, jeg er rigtig stolt. Nu var der lige nogen, der spurgte om desserterne. Ja. Og jeg sagde så, at vi selv havde lavet dem. Ja. Det, jeg synes, der er svært at kigge på jer, det er, at I virker som nogen, der er omstillingsvillige, men det virker også i den grad, som om, at I ikke har formålet. Jeg tænker, når jeg ser dig stå inde i restauranten, så er det ikke nok bare at sige, når folk spørger, hvad er en brandat? Jamen, det er kartoffelmos med noget fisk. Altså, du er nødt til at kunne sige, det her det er kartoffel med kulder. Herude i køkkenet, du er ikke professionel, og der er ikke nogen, der beder dig om at være det. Men lige nu er du dårligere end en amatør, fordi at du arbejder som en husmor. Altså, så med andre ord. I sagde, at I gerne ville være stolte. I har noget at være stolte af. Men tro på det herinde. Når jeg kommer tilbage hertil, så håber jeg, at jeg kan se en udvikling i de ting. Så giv den gas. Altså. Vi ses. Det gør vi. Hej. Hej. Nu har Jesper og Charlotte fået deres røde tråd. De har fået en god fransk bistro og en delikatesse. Nu er det deres opgave at bevise over for mig, når jeg kommer tilbage, at de rent faktisk har det her med engagement. Fordi det er den eneste kilde til deres overlevelse. Jeg er tilbage i Køge. Der er gået en måned, og jeg er mildest talt ved at dø af spænding. Fordi sidst jeg var her, der gik det ikke helt, som jeg havde planlagt. Den franske bistro og delikatesse. Sådan. Goddag, frø. Er der lukket? Ja, der er ikke nogen. Jo, Jesper han er lige gået. Okay, vil han komme tilbage? Ja. Charlotte? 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 Nej, Charlotte, hun ligger syg. Hun har lungebetændelse. Hun har lungebetændelse? Nå, for satan. Jeg kan se, det der, det ligner kaninriget. Og tærterne er blevet flotte. De er meget pænere nu. Hvad søren? Goddag. Kom, velkommen. Hvad søren? Der er slet ikke nogen i biksen. Ja, det er bare ikke vores dag i dag. Nå. Hej. Rigtig goddag. Jo, tak. Hvad sker der? Charlotte har fået bronkitis og dobbeltsidig lungebetændelse og... Hvad ved jeg, det er en rigtig mand. Det var god jo, lørdag var god, ikke? Så ja. Der blev hun nødt til at være simpelthen. Ja, ja. Måtte hun bare op. Hvor mange mennesker var der i lørdags? Jamen, ja, der var fuldt hus. Det er da fantastisk, der har været fuldt hus. Ja. Ja, jeg kan også se, at tavlen den er fuldt velfungerende, og der er masser af lækre ting. Det er jo skønt. Jeg kan se, at Jesper er begyndt at tage penge for tilbehøret. Nu kan de rent faktisk tjene penge på maden. Det er da fremskridt. Og der er hjemmelavet tærter over i monteren. Dem har jeg lavet her til morgen. Ja. Har du åben for mig til noget mad? Faktisk ikke jo. Altså ikke er det varme, det var jo i hvert fald en time endnu, ikke? De er først kommet med varerne nu. Ja, men der skal man jo altid være lidt foran, ikke? Ja. Det ved du også godt. Kød kan jo godt tåle at ligge. Men de havde lovet at levere kødet i lørdags. Ah, okay. Og så ringer vi lørdag eftermiddag og siger, hallo,
Jamen, det var en dame, der har sagt forkert, og så, har jeg så ringet og tjekket, hvorfor. Så var det, fordi de ikke har nogen lampe. Hvad med fisk? Det får jeg først i morgen. Okay. Jeg kan se på Jesper, han har haft sin mest uheldige dag nogensinde. Hans kone Charlotte er syg, og fisk og kød er ikke kommet. Han kan mildest talt ikke lave noget til mig. Men han har lavet nogle lækre, fine tartartarer derovre, så dem tror jeg, vil prøve at smage. Hvad lavede du? Creme fraiche? Creme fraiche. 38? Ja. Og den kan du ikke give skylden på ikke at være her? Nej. Hvor er det ærgerligt for Jesper og Charlotte, det her. Men et eller andet sted, så er det typisk Jesper. Det er hele tiden andre menneskers skyld. Det er aldrig ham, der tager ansvaret. Det er så vigtigt, når man er restauratør, at man tør tænke det ubehagelige. Man skal være et skridt foran. Han vidste, at Charlotte var syg. Fint, jeg må gå i køkkenet. Jeg skaffer nogle tjenere, der kan passe restauranten. Han har ikke råd til det, som der sker nu, at han i dag, og højst sandsynligt også i morgen, og måske, hvem ved, resten af ugen, egentlig ikke har noget køkken. Og det står ikke skrevet ned her, alle tingene. Jeg kan da se, at alle opskrifterne står her. Ja, ja. Og du har været med til at lave dem. Så kan det jo godt. Ja, hvad? Der er jo også noget i år. Ja, okay. Jeg bare... Skal vi smage sammen? Ja. Den ser dejligt karamelliseret ud. Lækker sprød i siden. Når jeg krasser på den, så kan jeg høre det. Det er godt tegn. Så det er ikke helt galt. Altså, den savner creme fraiche, ikke? Jo, men det er... Ja. Den sidder spot on. Den smager lige præcis, som den skal. Mm, tak. Du kan mærke, at den har den der karamelliserede, sprøde overflade, og alligevel det der bløde, cremede indeni, og finen er dejlig, lækker. Men altså, det er så vigtigt at huske, Jesper, at har man åben, ja, så har man åben. Fordi du kan ikke bære, at folk kommer her en hel uge, det kan ikke lade sig gøre, det kan ikke lade sig gøre. Folk giver ikke så mange chancer. Nej. Positiv energi, husk at komme i gang med at lave tingene selv, jamen, det gør vi, ja. Og være lidt mere sådan forudseende. Det var dejligt at se dig. Tak. Jeg er ked af, at jeg rammer sådan en dag her. Hold da op. Kan du have det godt? Jo, tak. Helt Charlotte rigtig mange. Jamen, det skal jeg gøre. Det er godt. Hej. Hej. Altså, jeg har jo nok flyttet mig mest over på, hvad, på det økonomiske og det tekniske. Jeg gennemgår jo alle varerne nu, altså prismæssigt, og sætter det frem. Og jeg synes, at vi har fået et bedre menukort. Altså, vi har nogle flere strenge at spille på. Det gør jo så også, at det er helt positivt på det økonomiske, ikke? Sådan noget møg. Jeg havde glædet mig til også at hilse på Charlotte. Men det her, det er et ubarmhjertigt fag. Har man åben, så kan der komme gæster ind. Og kan der komme gæster ind, så skal man være klar. De var ikke klar. Det er de nødt til at få ændret på, hvis de skal have en chance. Jeg er taget til Gran Canaria. På Compass Amigo står det rigtig skidt til. Føj for helvede. Det har ligget for længe. Frosne kartofler. Når man først er nødsaget til at fryse det, så er den galen. Det er noget med mad at gøre. Det har jeg ikke en skid forstand. Nej, nej. Der er ikke glæde i øjnene. De stråler ikke mere.